Hej. Vi skal lige have noget at spise, men jeg skal have lavet vipper i dag. Jeg fik jo gavekort af Flemmesefar i fødselsgave til at få lavet for 700 kroner til at få lavet vipper. Så jeg skal have lavet vipper i dag. Volume, de største og længste, frækkeste og flotteste. Og jeg glæder mig i vildt. Og senere i dag skal vi i biografen, fordi der er kommet nye sæder. Det er Mastergaard der. Der er kommet nye sæder. Hvad hedder det? I Rønne Bio. Så der er sådan en åbningsdag for det, så man får champagne. Skal vi ind og se jagtsæson 2. Dansk komedie. Det glæder vi os til. Vi har jo de der billetter, vi har fået fra, da vi var statister. Så, men nu skal vi lige have noget at spise. Skal vi lige over have en kødkikkert? En kødkikkert med chili. Så har jeg fået lavet min vipper. Kan I se det? Nede hos Sisi Care. Og selvom det er dem, der hedder Volume, så kan jeg stadig have mine briller på. Sisi Care. Prøv at høre, det er første gang, jeg har været der. Det er første gang, jeg har fået lavet Volume vipper. Det er, prøv at høre, jeg faldt i søvn. Jeg er faktisk sikker på, at jeg faldt i søvn. Jeg røg helt ind i en drømmeverden. Og nød det så meget. Det er ikke sidste gang, jeg kommer der. Og hold kæft, hvor var det beroligende. Og hold kæft, hvor var det afstressende. Og det var bare så behageligt. Så men jeg har fået nye vipper, og jeg er så glad. Og jeg har allerede bestilt tid til genopfyldning her. Ja, det er så en gang hver tredje uge, eller hver fjerde uge. Og jeg har så taget, jeg tager hver fjerde uge. Så får jeg genopfyldt. Så nyt hår, nye vipper. Jeg håber, I kan lide det. Jeg er helt vild med det. Og så længe min mand er glad, så er jeg glad. Det er sgu kun ham, der skal være glad for det et eller andet sted. Men i aften skal vi i biffen og se jagtsæson 2 med champagne og alt det der, som jeg fortalte om tidligere. Men jeg tænker, det bliver en helt ny video, hvis jeg kan filme det. Men lige i dag, så kommer det bare til at handle om Sisi Care og mit vipper og en ren reklame for dem. Og det ved de overhovedet ikke at gøre, men det gør jeg altså alligevel. Fantastisk sted at Sisi Care i Rønne. Så lavede jeg svipper der. Jeg er overdrevet lykkelig. Det er jeg. Og hvis jeg frøs, så kunne jeg få tæppe på. Og hun, jamen hun var, jamen jeg kan slet ikke forklare det. Simpelthen så genial. Christina. Så 10 stjerner ud af 10 stjerner fra mig. Men kan I have en god aften?